Det vil jeg så til. Så klokken 11:15, og vi er på vej til Skanderborg i festivalgolfen. Okay, nu er klokken 1, og vi er kommet frem til vores lejr. Trine og Muni er i gang med at slå til op. De gør det godt, hvis jeg skal sige noget. Nu er der så en flue, der landede på linsen. Det kan godt være, at det lige kan ses. Jeg tror, den er væk igen. Hvis jeg lige går rundt her, hvad skal vi gøre nu? Der tager lidt udsigt over lejren, så har vi Brian, Rasmus og Daniel, kæresten Marie, en stol. Og herovre, meget interessant, der har vi vores provianttelt. Og det er lidt en hemmelighed, men der ligger cirka 40 liter øl inde. Klokken er nu 3, og Brian han vil gerne uddele en skål, tror jeg. De så ud til, at de var til at få fat i. Brian. Er det til Arto? Ja. Det er videodagbog. Til Arto. Jeg tager ikke bøder. Jeg filmer. Men jeg er en fyr, som søger en sød pige på 14 år. Jeg ved ikke, hvad jeg har sund interesse. Og jeg er ikke særlig kristen. Okay, Katrine, sige noget pænt om Brian, for jeg kan ikke finde ud af det selv. Brian er en flot fyr på 30 år. Brian er enormt sportslig. Han har lige løbet maraton i bjergene. Ja. Han er god til at drikke bar. Han er formand for en loge med kirsebærvin. Det er jo perfekt til Arto, det her. Det er perfekt til Arto. Og hermed siger vi tak for dagens indslag. Eftermiddagens. Vi giver jer den væk. Vi kunne være sammen med jer. Så vi er med på backstage-fest, eller hvad? Okay, klokken er 4:30, og nu er det Robert. I går bare op til Valders Wild West og får jeres armbånd. Håber du dagen af? Så filmer vi lige nu. Nu er det jo helt uprofessionelt. Okay, tænding nummer 1. Testing. Hvad er det andet, hvis du skulle låne en trailer, eller? Jo, det vil jeg gøre. Det er lidt varmt. Hvordan var det? Det var dejligt faktisk. Okay, klokken er 2 nu, og vi er til the national championship of King Games. Wham Bam Bigelow. The only one, the fighter. The fighter stinks. The thrower. Lad os gå over til det tabende hold. Det tabende hold. Hvad har I at sige? Det er godt, fordi vi har mig på holdet. Jeg lover dig. I dag, der får I smæk. Ikke kun i dag. I fik smæk for 5 minutter siden. I får smæk nu. Resten af ugen. Sådan. Og det vi spiller, det er som sagt kongespil. Banen, som er anlagt. Løber vi lige over. Altså, jeg kunne have valgt Tøjt. Jeg kunne have valgt Lars. Men jeg valgte Katrine Esner. Fordi hun er den bedste. Skal du have slutbilledet? Og her er det Anders Tøjt, der siger tak for dette års Out Games 09. Hvor vi har The King Gay liggende her. Eller The Queen, som han bliver kaldt. Prøv at gå nedefra op. Prøv nedefra op, hvor du ser kejlen her. Han spiller The King. Men vi ved alle sammen, Elvis er død. Janus penetrerer kongen med en gummibåd.
Yes. Der er hole in one. Ej, det er du bare kæmpe for i så mange år, det her. Det er stadig World Out Games. Yes. Og Janus, han har vundet rekorden for den længste klip nogensinde, som er blevet taget. Vi vil godt se den. Vi vil godt se den igen. Jeg var herude. Vi vil godt se den igen. Det er sjovt. Og for det foran den røde pokal. Okay, så vil jeg vil gerne tage en dobbeltklip på knæene. Yes. Du kan tage en dobbeltklip herude. Herude. Han har også sat bukserne til det, kan man se. Altså, vi skal jo filme noget action, ikke? Ikke alt det der med folks hensigtserklæringer. Det er bare en god squat, Daniel. Vi skal have et nyt glas. Den drøber den. Den er udtændt. Nej. Okay, I skal lave musik til. Det kan han ikke, det der. Det kan han ikke. Jo, jeg tror på ham. Yes, var det godt. Yes! Så er du sej, Daniel. Det vil også gerne... Okay, der er en... Jeg kan kende dig i outfittet. Det er sgu da næste. Okay, det er Peter i World Out Games. Det er ren World Out Games, det der. Det der, det er World Out Games. We know. Noget med at hoppe på en badering. Det er lige Anders. Anders, du skal da gå rundt med den her. Ja, skal du med ind i mål? Hvis jeg ikke er den første, der ryger, så er der et eller andet helt galt. Ja! Denmark! 3 points. Ej, du pisser på os andre der. Han pisser på os. Filmer.